Classic Race Aarhus har netop haft det traditionsrige warm-up arrangement, denne gang i Musikhuset. Det sidste år, at Niels Brygner er direktør, han er glad for, at denne tradition fortsætter. Vi startede i 2010 jo med nogle ganske få tilskuere og så nogle rigtig masse fede biler. Men i år der er der jo bare 300 biler, der kommer, og nogle af de allerbedste rundt fra Europa. Hvordan vurderer du de her 7 år? Jamen, jeg synes, det har været fantastisk. For det første, at det kunne lade sig gøre. For det første, at man har fået velvilligheden hos politikerne. For det næste, at vi har 250 virksomheder, der bakker op omkring os. For det næste, at vi lige nu har fået lov til at have 30.000 gæster hver eneste dag. Altså i alt 90.000 gæster i Aarhus. Det, at vi kan sende 16 timers tv fra Aarhus her. Det, vi har krydstogtskib, der kommer ind og besøger, jamen det er virkelig blevet rigtig, rigtig kanon arrangement. Kasper Elgaard deltager i dette års Classic Race Aarhus og håber at vinde i hans klasse. Jeg har ikke vundet derude endnu. Det gør ondt i mit hjerte, når jeg siger det, men heldigvis får jeg muligheden for det igen i år. Der er blevet til rigtig mange andre pladser, men desværre ikke første pladser endnu. Og der tror jeg ikke, der findes et sted. Jeg vil hellere vinde nu end i år, så skal der ikke være nogen tvivl om, at for min side er vi kæmpe med alt det, jeg kan derude. Den nye direktør bliver Mike Legarth, tidligere folketingspolitiker og racerkører. Han glæder sig til det nye job. Den kommende direktør skal fortsætte den positive udvikling, Classic Race Aarhus har været i siden sin start. Det er jo blevet en bragende succes, og vi skal jo så nu prøve at blive ved med at udvikle os i samme takt. Prøve at gøre os endnu mere international, endnu mere landsdækkende, skabe endnu mere spektakulære racefestivals, sådan at vi kan tiltrække ikke bare Aarhus-borgere, som vi jo sætter stor pris på, har lånt sig sin by til, at vi kunne lave det her arrangement, men også tiltrække danskere og erhvervslivet, ikke mindst, så de kan komme og være en del af os.